på Lokomotiv Moskva ventede, og efter nederlaget til Panathinaikos havde løverne kniven for struben. Men der skulle gå 43 minutter, før de første gang var i nærheden af det russiske mål. Det er Markus Albæk med en udmærket helflugter. Men i anden leg sker det her. Libor Sionko runder Pelle Soli i målet, og så nedlægges han klodset i straffesparksfeltet. Dommeren er ikke i tvivl, peger på pletten og straffespark til københavnerne. Vi ser situationen igen. Ja, klart straffespark. Ingen tvivl om det. Morten Nordstrand er skarpretter, og han eksekverer sikkert. Godt sparket ind af Morten Nordstrand, og den her scoring skaffede altså højst overraskende FC København en sejr i Moskva, og dermed var gruppe B fuldstændig åben igen. Sikkert eksekveret af unge Nordstrand.